Hej alle sammen. I dag skal vi tale om noget virkelig fascinerende. Magnetisme. Det lyder måske som noget, der hører til i fysikbøgerne, men faktisk møder vi magnetisme overalt i vores hverdag. Magnetisme er meget mere end bare magneter på køleskabet og en kompas til at finde vej. Lad os finde ud af, hvad det egentlig er. Magnetismens historie. Magnetisme har en lang historie, der begynder med en opdagelse i det gamle Grækenland for over 2000 år siden. Her fandt man en særlig sten, magnetit, som kunne tiltrække jern. Mange år efter i Kina brugte man magnetisme til at lave kompasser, der hjalp med at finde vej. Inde i et kompas er der en lille magnetnål, der kan dreje frit. Den magnetiske nål er speciel, fordi den altid peger mod nord. Vi har brugt kompas siden det 11. århundrede, og i dag er de afløst af GPS'en, som du har på din smartphone. Magnetisme er den kraft, der findes i naturen. Den kan tiltrække eller frastøde bestemte materialer, som for eksempel jern. Har I nogensinde leget med magneter og set, hvordan de kan suge ting som en nøgle eller en papirklips til sig? Det er magnetisme i aktion. Naturligt magneter. Magneter findes både som naturlige og menneskeskabte. Naturlige magneter, som mineralet magnetit, findes i naturen og har altid en magnetisk kraft. Magnetit kan også findes i Danmark, især i sand og grus fra istiden. Magnetit var også de første magneter, som man fandt i det gamle Grækenland. Menneskeskabte magneter. Disse magneter fremstilles af metaller som jern, nikkel og kobolt. Når vi behandler disse metaller, ordner vi deres små partikler, så de peger i samme retning, hvilket gør dem magnetiske. Dette gøres ofte ved hjælp af elektricitet. Se for eksempel dette billede. Til venstre er en jernstang ikke magnetisk, fordi partiklerne peger i forskellige retninger. Til højre er jernstangen blevet magnetiseret, så partiklerne er ordnet. Menneskeskabte magneter er ofte meget stærkere end naturlige magneter og bruges i mange teknologier. Neodym magneter er de stærkeste menneskeskabte magneter, der findes i dag. Du har helt sikkert set sådan en video på YouTube om fiskning med magneter, hvor man prøver at finde værdifulde genstande, som kan tiltrækkes med magnetisk kraft. Her bruger man typisk en neodymmagnet på grund af styrken. Neodymmagneter er lavet af en smeltning mellem metallerne neodym, jern og bor. Hvordan virker magneter? Magneter har to poler, en nordpol og en sydpol. Skolens magneter har typisk to farver. I videoen her repræsenterer rød nordpolen og blå sydpolen. Hvis du sætter nordpol mod nordpol eller sydpol mod sydpol, vil magneterne skubbe hinanden væk. Det kalder vi for frastødning. Hvis du derimod sætter en nordpol mod en sydpol, vil magneterne tiltrække hinanden. Magneter har også et magnetfelt, som er stærkest ved polerne. Magnetfeltet er usynligt, men vi kan undersøge det med jernspåner, som er små stykker jernpulver. Her kan du se de linjer, der viser, hvor kraften virker. Det er tydeligt, at polerne har trukket mest jernspåner til sig. I lægevidenskaben spiller magnetisme også en rolle. For eksempel bruges det i MR-scannere, som kan lave meget detaljerede billeder af kroppen uden smerte eller skade. Læger bruger MR-scanninger til at undersøge organer, knogler og muskler for skader eller sygdomme. Du kender helt sikkert nogen, som har været inde i maskinen eller måske har selv prøvet det. Jordens magnetfelt. Jorden har noget omkring sig, der fungerer som et usynligt skjold. Det kaldes magnetfeltet, og det beskytter os mod farlige partikler fra solen, som kaldes solvind. Solvinden består af små, usynlige partikler, der kan skade atmosfæren. Det lag af luft, vi har brug for til at kunne trække vejret. I videoen kan I se partiklerne, der flyver mod jorden. Jordens magnetfelt bremser partiklerne og leder dem mod polerne. Det minder om, hvordan en magnet tiltrækker jernspåner til sine poler. Jordens magnetfelt er nemlig også stærkest ved polerne. Det er ikke noget, vi har ødelagt endnu, men det er vigtigt at passe på jorden og dens systemer, så de kan fortsætte med at beskytte os. Uden magnetfeltet ville det være meget sværere at leve på jorden. Vores magnetfelt er blevet svagere gennem tiden. Forskerne har endnu ikke en endelig forklaring på årsagen. Jordens magnetfelt er smart på andre måder, end at vi kan bruge det som skjold og kompas. Det hjælper nogle dyr, som fugle og havskildpadder, med at finde vej. De kan faktisk mærke magnetfeltet, ligesom vi kan se eller høre ting. Du tænker helt sikkert, hvorfor har jorden et magnetfelt? Det skyldes det, der sker dybt inde i jorden. Jordens kerne er som en gigantisk gryde, fyldt med meget varmt flydende metal, især jern og nikkel. Når dette metal bevæger sig rundt, skaber det magnetfeltet, lidt ligesom når en dynamo laver strøm på en cykel. Men hvad sker der, hvis magnetfeltet bliver meget svagere?
Det kunne betyde, at flere af solens farlige partikler kan nå ned til os. Det kunne skade vores teknologi som satellitter og strømforsyninger og gøre livet mere besværligt. Magnetfeltet ændrer sig også over tid, og forskere har opdaget, at polerne nogle gange bytter plads. Dette kaldes en polvending, og selvom det er sket mange gange før, ved vi ikke præcis, hvordan det påvirker livet på jorden. Det er derfor vigtigt, at vi fortsætter med at forske i jordens magnetfelt og passer godt på vores planet. Jupiters magnetfelt. Vidste du, at Jupiters magnetfelt er det stærkeste i solsystemet? Det er 20.000 gange kraftigere end jordens og beskytter også planetens måner mod stråling. Polarlys. Du kender det bedre som navnet nordlys, fordi du typisk har hørt, at fænomenet er sket her oppe i Norden, hvis man bor i Danmark eller Norge for eksempel. Faktisk så hedder det sydlys, når man befinder sig ved Sydpolen. Når vi taler om begge to, så kalder vi dem polarlys. Polarlys opstår, når partikler fra solen rammer luften omkring jorden. Disse partikler bliver fanget af jordens magnetfelt og sendes mod polerne. Når de rammer luften, giver det lys fra sig, som vi ser som polarlys. Det flotte lys har faktisk andre farver end grøn, som vi kender. Lyset kan også være lilla, blå, gul og rødt. Polarlyset ses bedst tæt på polerne, og det er i hvert fald astronauterne på rumstationen, der klart har den bedste udsigt. Nyd lige disse fantastiske billeder af polarlyset. Husk at like videoen og abonnere vores kanal.